Jamen altså, jeg står over i gymnastiksalen sammen med idrætslærer Katrine Bonde, og du har været i gang hele morgen. Først så var det Zumba, du lærte dine elever, og hvad skal vi til nu? Jamen nu skal vi til en dans med One Direction, og det er sådan... Som er sådan et boyband? Ja, det er jo et stort hit, ikke? Kan lave god musik og noget. Så, og hvad er det for noget dans, de har trænet? Jamen det er sådan et show hip-hop, sådan det er sådan en blanding. Okay, og har det været nogle gode elever, eller har de været uartige? Hvad skal de have karakterer? Ja, hvad skal de have karakterer? Jeg synes, de har været gode. Okay, ja. Det er godt. Jamen, vi skal 12-tal måske. Et 12-tal? Ja, det er den nye skala jo. Ja, fra den gamle skole. Ja. det. Hvis nu jeg skal være med, bare lidt her i starten, ikke? Så hvad skal jeg så lige lære sådan hurtigt? Så kunne du lige sige 1, 2, 3, 4, og så kunne du lige køre en tur rundt. Okay. Ja. Jamen, skal vi så ikke bare prøve at se, hvad det er blevet til? Jo, lad os gøre det. Nej. Altså, det her, Katrine Bonde, det har I haft hvor mange minutter til, timer til? Altså, vi har taget det sådan i løbet af morgenen, ikke? Men nu har de været rigtig gode, og de lærer det hurtigt. Altså, så jeg tror, de er vant til at røre sig lidt. Vant til at røre sig lidt. Og hvad synes du omkring det her med, at man skal røre sig? Hvor vigtigt synes du, det er? Jamen, det er vigtigt. Det er vigtigt for ens livsglæde, og det er vigtigt for at have det godt med sig selv. Og som sagt, så lærer man meget hurtigt, at man sidder stille. Meget bedre stille og kan tage imod en besked. Og det gælder vel måske begge veje, både indlæringsmæssigt med andre fag, og også med dansen. Ja. Er det noget med, at I måske er ved at blive lidt sultne? Ja, vi er ved at være sultne. det er ret godt, fordi Claus Holm, han har jo stået sammen med ungerne og haft hjemkundskab nede i den anden ende, så I er velkommen til. Super flot. Super flot. Og tak fordi I vil være her i dag. Så vil I ikke følge med ned her lige om lidt og så få noget mad nede ved Claus Holm? Det vil vi rigtig Det var godt. gerne. Og vi ryger ned til Claus.